skubber den nok den vej også. Ja, ja, klar. Jo, ja, ja. Jo, ja, ja. Sidste år, du prøvede vi igen, så og det skal lige siges, at ruterne i år, de ligger nogenlunde samme sted, men selvfølgelig ikke helt samme sted, men de er blevet sådan lidt mere trailervenlige, fordi der var nogle fingre sidste år, der påpegede med, at der var nogle biler, der ikke kunne klare det. Så jeg har fået god hjælp af Michael til at vise, hvordan man rigtig laver trailerbaner. Så alle dem, der kan beskå, de kommer igen i år. Og så, der står en skilt her, der står TXA 4-figure. Vi er jo bare et fladt område. Hvorfor det? Derfor. Og derfor, okay. Ej, sjov, hvor er det, kunne jeg sige. Men jeg ved ikke, hvor mange nye der er her. Jeg har en ny her. Ja, okay. Og før. Men altså, det foregår jo sådan set på samme måde som sidste år. Altså, der er rute A, B og C. Og så spredes I bare ud på det, ligesom I vil. Om I vil køre den ene eller den anden vej, det finder I selv ud af. Oh,
ikke være så dygtig. Der er 6'erne helt deroppe. Ja, der er bronze. Ja. Hens nogle, den sidder ikke særlig godt fast, Søren. Jeg tror, den... Prøv at se dig i livet, når den vælter. Jeg har ikke lige set for mig, at den vil tippe nok. Baghjulet røg ned i det hul der. Så kan den igen. Det var fordi Henrik han lige skulle lave sådan en stunt. Det er sådan, det er rigtig god ting.
Det er en smal sag for en dinot, det der. Ja, der er en bil her. Jeg skal være lidt pænt. Det er fine. Bare lige 5 cm fra langt ud, og så er det den der hovedet, og det siger bare. Det er dem, der er fløjen. Okay. Det er en nærspot, det der, hva'? Jeg kan ikke kunne det der med noget med brunsviger. Prøv med her, så vi kører. Skal vi den vej, det her? Ja, hvis du vil hen til bordet. Nej, jeg kan ikke finde bordet. Virkelig mærkeligt, når man kigger på en bil, og den ikke bevæger sig, hvis man prøver at køre, og der er en eller anden bil, der bare... Nå, jeg er ikke lidt bekymret for, om jeg kommer på bilen. Vi er sådan en der, skal. Lige. Sov lidt, Robert. Nå, så er det der. Det gælder lige stenslag. Jeg går ned på at undgå den krænger, og kører bare standard. Den kører helt standard faktisk, og så bare med vigtig hjul. Jeg lover den her bakke. Det kan da ikke muligt være værre end den der herovre. Tæt på. Så er den lort.
det er træ. Jeg troede, det var en gren, der stak ud. Det får vi lige til. Nej, det er lige til det, tror jeg. Prøv lige at filme det derovre, Henrik. Hvor mange kan der være? Uden at bruge hænder, kan jeg flytte den lige. Jeg står ret stille på den platform her. Nu kører jeg lige over og skubber hjul. Der står der. Yes, sir. Jeg håber ikke, du kører filmen i slow motion, Henrik. Det, nej. Jamen, jeg tror også... Jeg får lige at se, at den går i stå. Den går i stå. 30 meter. Jeg ser, vi kan også det her. Jeg er ikke sat fast. Så er det løst, eller hvad? Kommer til at løbe, du kan bare tage den i... Thomas, han peger bare. Giv gas. Krydser fingrene. Det var... Ja, lidt rød. Ja, det er lovet.
stop. Stop, vi kan lige se, hvordan det er sat, hvis det er travlt. Jeg tror ikke, jeg kommer forbi der. Jeg vaner mig simpelthen for meget. Jeg vippede der. Sådan. Jeg mangler helt desperat noget greb der på forhjulet. Jamen, det er godt reddet. Den er ikke op endnu. Nå, men lad os enten ned her, eller ned der, ved den port dernede. Den vej der, eller her. Ah nej. Så fik jeg en anden til at printe selve materialet til brug, så linjerne ikke ligger der. Nå, så den kører på. Ja, okay. Det bliver særker. Så skal vi bruge, vi skal bruge nogle strips. Det var det, der brugte. Prøv lige at se det. Jeg ser da, den var langt nede. Det var godt, at ham Lars Cody, han lige lagde vægten i. Hvad er i alle fire den port der, hvis der er? Men det var lige der. Hvis det var sådan, at vi kunne komme op der, så var det langt. Prøv lige at passe på, det er 100 og 9. Men vi er bare lige gået, når du går på den store vej, så går du lige til højre, så er vi der. Hvad var? Det er det, der med
Jeg sparer dig åbenbart. Det der gjorde mig stadigvæk kun sidespejlet. Derfor der er ikke så dybt, når jeg kører. Og så skal I huske at tage et billede af det. Nu får jeg jo lige robot og Søren med der. Kom her. Det er jo rigtig fjerde. Der er to. Hvad tager de på nede? Der har du ikke. Der har du ikke. Der har du ikke. Nå. Ikke under. Altså, jeg kan jo huske, at jeg ligger lige over bagvejen. Tænk på, at din borte der, det var højere end din chipbox. Nu er vi tager på stroppen. Thank you.
Så skal vi køre lidt. Så synes jeg spillet ud af snuden på bilen. Yes, sir. Det var da ikke nogen, der så. Ja. I første gear. I det gear, jeg har. Ej, du kan jo komme Så kører vi sgu. Ja. Henning, du kører bare. Inden. Seriøst, mistede jeg simpelthen svingen der. Den. Ej, det gør det samme. Er det fedt dem, der kommer til at holde sidst der? Jeg binder bare hernede. Satan, kør! Så lige der accelerationsruen. Hey!
Nå, hænger du fast i mig, eller hvad? Ja! Nå, det er det ikke. Hej kæft, jeg tror, det var jeg kom op derovre. Fiu! Det synes jeg, at det var så træ, den var det her. Træ, den var det her. Hvad fanden er det sket? Det så da godt ud. Det er huskyld, jeg starter af.